Tjek. 1, 2, 3. Er du tilfreds? Ondt i håret. Fakta og fortællinger om hårtal og kemoterapi. Det var en anden person, jeg nu så i spejlet. Hverken mig selv eller nogen, jeg kendte, men derimod et anonymt og kønsløst menneske, som jeg kunne undersøge med en kølig, næsten grådig nysgerrighed. Som når man endelig har mulighed for at stirre sig mæt på en misdannelse, i stedet for hurtigt at vende blikket bort. Min idé var endnu ikke fuldendt, men jeg traf en beslutning. Jeg kontaktede min frisørveninde Helle og bad hende om at klippe mig helt kort. Og jeg vil have håret med hjem, sagde jeg til hendes store forbløffelse. Det var godt, jeg havde Pernille med i parykbutikken. Min mand Johnny er meget forstående, men jeg tror ikke, han på samme måde kunne have fået noget sjovt ud af det. For det første, fordi han ikke er en kvinde, og for det andet, fordi han aldrig har haft en tehætte på hovedet. Bedstemor, hvorfor har du paryk? Det er min hue, når jeg går ud, sagde jeg. Men det er vores hemmelighed. Men nu brød min svigerdatter ind. Det er ikke nogen hemmelighed, sagde Michelle. Hele børnehaven ved det. Drengen var åbenbart steget flere grader i status på legepladsen ved at prale om min paryk. Jeg har bare fået lov til at prøve min bedstemors hår.